Godmorgen. Jeg har lige stået op. Og på vej til at gå til tøj på. Så hej. Nu skal jeg til at have morgenmad. Så ja, så vi ses. Og det bliver spændende. Hej hej. Hej, og nu står jeg ude på terrassen. Prøv at se. Se, det er min terrasse. Ja, det bliver spændende. Se. Ja. Og hej. Nu skal jeg til at have kaffe. Hej hej. Nu venter vi bare på taxaen. Og så kan jeg komme i skole, og vi ses op på skolen. Hej. Så kom taxaen, så vi ses op på skolen. Hej. Nu er jeg på vej til skolen, og det bliver spændende. Og så vi ses. Hej. I dag skal vi lave kyllingesagne, og I får med, I skal se, hvordan jeg laver mad, så I kan bare vente. Vi ses. Hej. Nu er jeg på vej op til hjemkundskab, så vi ses. Hej. Så er jeg på vej hjem. Hej op til Højvangen, så vi ses. Hej hej. Jeg går en tur. Og, ja. Okay, og jeg går en lang tur. Så vi ses. Hej. Vi ses, når jeg kommer hjem.